Det er koldt i dag, så er der nogen af jer, der gerne vil hjem nu. Kan jeg godt forstå det, så er det helt okay. Men endnu en gang, tak fordi I mødte op, og held og lykke i den videre kamp, for at vi får en god overenskomst. En overenskomst, der giver os en løsning for os alle.